Velkommen til Engesvang i Midtjylland. Vi skal indenfor i Engesvang Kirke. Her sidder sognepræst Anne Røndahl, klar til at tage en snak om søndagens prædiketekst. Vi skal indenfor i præstens værksted. Så kan vi endnu en gang byde velkommen her til præstens værksted i Engesvang Kirke. Det er sidste samtale med dig, Anne Røndahl. Vi har siddet og snakket fire adventssøndage, og nu er det så julesøndag. Selvom vi, mens præstens værksted i denne her uge kører, der passerer vi både første juledag og anden juledag. Så nu må vi godt sige jul. Teksten, vi lige skal tage vores afsæt i, det er om Simeon og Anna. Og lad os prøve at lytte til den i sin helhed. Den er fra Lukas evangeliet. I Jerusalem var der en mand ved navn Simeon. Han var retfærdig og from og ventede Israels trøst. Helligånden var over ham, og den havde åbenbaret for ham, at han ikke skulle se døden, før han havde set Herren salvede. Tilskyndet af ånden kom han til templet, og da forældrene kom ind med barnet Jesus for at gøre med ham, som det var sædvane efter loven, tog han barnet i sine arme og lovpriste Gud. Herre, nu lader du din tjener gå bort med fred efter dit ord. For mine øjne har set din frelse, som du har beredt for alle folk. Et lys til åbenbaring for hedninger og en herlighed for dit folk Israel. Hans far og mor undrede sig over det, der blev sagt om ham. Og Simeon velsignede dem og sagde til Maria, hans mor, se, dette barn er bestemt til fald og oprejsning for mange i Israel og til at være et tegn, som modsiges. Ja, også din egen sjæl skal et svært gennemtrænge, for at mange hjerters tanker kan komme for en dag. Der var også en profetinde ved navn Anna, en datter af Fanuel af Assers stamme. Hun var højt oppe i årene. Som ung jomfru var hun blevet gift og har levet 7 år med sin mand. Hun var nu enke på 84. Hun forlod aldrig templet, men tjente Gud nat og dag med faste og bøn. Hun trådte frem i samme stund, priste Gud og talte om barnet til alle, der ventede Jerusalems forløsning. Da de havde udført alt i overensstemmelse med Herrens lov, vendte de tilbage til Galilea til deres egen by, Nazaret. Og drengen voksede op, blev stærk og fyldt med visdom. Og Guds nåde var over ham. Det er jo næsten som om, at nu får vi svarene på alle de spørgsmål, vi har vendt og drejet her i adventssamtalerne. Er det ikke forløsningen, der nu sker? At svaret er Jesus. Ja. Hvad er spørgsmålet, som der stod i en grafit på et tidspunkt? det er jo rigtigt, at det er jo sådan, det er sat op. Og sådan vil vi sige i kirken, men på en eller anden måde, så skal det også have krop, ikke? Altså hvis vi bare siger, Jesus er svaret, så er det jo, man får lyst til at skrive, hvad er også så spørgsmålet? det skal også have krop, og det skal så at sige, hæfte sig på vores eget liv. Men det, altså, selvfølgelig er det, som du siger. Men derfor er det også spændende, at når nu man har været igennem den proces og læst alle teksterne og snakket om dem, jamen så kan vi godt se, at der er i grunden en flot helhed i det der, det hedder første tekstrække og anden tekstrække. Ja, man skal jo ikke tage fejl af de gamle, som satte de her tekster sammen, at de... Altså, de har simpelthen gjort det med så velberådet hu, vi har jo i vores folkekirke altså nogle af de allerældste tekstsammensætninger, jeg tror, den er jo hundredvis af år gamle, mens andre kirker har skiftet deres læsning ud, så har vi bevaret den her. Og jeg synes, vi går ret i det, for det er så godt. Jo også, at man har sammensat teksterne, ikke sådan, at de sådan harmonisk føjer sig sammen, men sådan, at de strider og de skurer mod hinanden. Sådan, at tingene, de simpelthen bliver fastholdt i deres spændingsfuldhed. Ikke? At ting er ikke enkle og glatte og flade. Ting er mangfoldige og store og komplekse. Og det er også derfor, vi har 4 evangelier. Ikke? Det er jo egentlig en mærkelig tanke. Ikke? Det er jo kun Lukas, der den her historie med, for eksempel. Ikke? Den har de andre ikke med. Og de 4 evangelier har vi jo, altså, som står fuldstændig ved siden af hinanden, fuldstændig med vilje, og man kan se, der er sådan små forskydninger. Det har vi jo netop for at sige,
jamen det her er en historie, der er så stor, at man ikke bare kan skrive én historie, altså mindst fire må vi have. Og som i himlen, således også på jorden, ikke? Sådan er det også med mennesker. Deres liv kan heller ikke rumme, sådan siger han var sådan og sådan. Nej, det er også, der skal også rigtig mange historier til. Jeg synes, det er en meget, meget interessant, et interessant træk ved det nye testament, man har fire evangelier. Man kunne have harmoniseret dem og skrevet dem sammen, så var der ikke alle de der ting, der, som den ene sagde lidt, og den anden sagde lidt på en anden måde, men det er simpelthen for at gøre det større, tænker jeg. Sådan forstår jeg det. Teksten, vi er i, det er jo så Lukas evangeliet. Og du siger, at det er måske det er den eneste beretning om den her dem her. Ja. Hvem er Simeon og Anna? Har vi nogle ord på dem? Jamen, det er, så vi har vel ikke andre ord end dem, vi har i Lukas evangeliet. Altså en gammel mand? En gammel mand og en gammel kone, nogle fromme mennesker. Ja. Og jeg læser også den her beretning som opfyldelse, som forløsning, som det er Guds søn. Nej, vi skal ikke vente en anden. Det er ham. Men samtidig så læser jeg faktisk også noget andet end den historie, som jeg synes er rigtig tankevækkende. Og måske især i den tid, vi er, og måske især den, det kan også være, det er den alder, jeg har. Jeg begynder at læse sådan, som min alder går frem. Nemlig, at hvem er det, der ser, at Jesus er Guds søn? Det er de her to gamle mennesker. Anna er 84 år gammel, og det var bare gammel på Jesu tid. Og jeg ved godt, Methusalem han blev så, men altså... Sådan var det jo ikke, vel? Det er de gamle, der ser. Og det synes jeg egentlig, der er en, sådan også en, altså noget rigtig, rigtig vigtigt i. Vi har jo et samfund, hvor vi taler om, at de gamle er en byrde. Ældre byrden, Ole. Det bliver vi snart. Jeg tror snart, ja. Det er ikke rart at tænke på. Men sådan tænker man jo ikke i evangeliet. Det er de gamle, der ser dybt og sandt. Og det, synes jeg, er noget, vi skal lægge os på sinde og huske, når vi bruger de her rigtig, rigtig grimme ord og mennesker derovre. En vis alder jo, de gamle er dem, der ser. Fordi de har, for jo ældre man bliver, jo større erfaring har man med sig, og jo bedre ser man måske sandt. Det er også det, vi får vide. Jeg kan heller ikke lide ordet ældrebyrde. Til gengæld så plejer jeg at fortælle en anden historie. Jeg plejer at fortælle om en af de russiske præsidenter, der blev spurgt, hvordan kunne kristendommen overleve i kommunisttiden? Og der svarede han, det var på grund af babuskaerne. Ja, og det var bedstemor, der tog barnen på skødet og fortalte bibelhistorie. Anna, ikke også? Ligesom lige bestemt. Anna i den her julesøndag. Ja. Men mens vi snakker her i den uge, som vores præstens værksted for femte gang her i Engesvang kører, der holder vi både juleaften, juledag og anden juledag. Men anden juledag er det jo noget specielt, har jeg altid synes. Juleaften og til dels også juledag, der er der fest og glæde. Men anden juledag, der tipper den over. Der er det jo simpelthen stålulden, vi henter frem i teksterne. Men det har jo med det at gøre, at anden juledag er Sankt Stefans dag, en elgammel helgendag, som har ligget i kirken, før end man begyndte at fejre jul. Fordi i kirkens snart 2000 år historie er julen jo ny. Den er sådan fra det 8. århundrede, hvor man egentlig fejrede jul. Begyndte at fejre jul, ellers så fejrer man jo påske, så er jul ikke noget særligt. Og Sankt Stefans dag, som lå der den 26. december, altid har ligget der, den har man jo ikke taget ud, fordi det så er blevet jul. Men den var der altså først. Og så tænker jeg, ja, det er simpelthen også bare rigtig dejligt at komme i kirke, og så få sådan et eller andet, en stor karskhed ind i ørerne. Fordi anden juledag, der krakelerer i hvert fald familieidyllen. Det er jo der, hvor man skal have sin far og sin mor og sine brødre. Og det kan jo også godt være, at nogle af dem sidder på kirkebænken, og faktisk har det sådan, for det har været sådan en forfærdelig jul. Men i hvert fald så tænker jeg, det er også et eller andet åg, der løftes fra vores skuldre anden juledag, fordi vi ikke skal... Altså, vi behøver ikke at være så lykkelige mere. Nu kan vi bare sætte os og være mennesker i kirken, ikke? I den verden, som ikke kun er lykkelig og lun og hyggelig og... Men også er vældig, vældig grusom og grum og helt, helt forfærdelig. For andre steder end i Danmark,
der er det nogle mennesker, der må fejre jul under nogle omstændigheder, som der ikke er nogen af os, der overhovedet har lyst til at vide det mindste om. Ikke? Og det holder anden juledag os også fast på med Stefanus' martyrberetning og de her rå tekster. Altså, der er andre end jer i verden, der er andet end hygge i julen. Ikke? Og kig ned i Syrien, og alle kig i fængslerne i Rusland. Kig. Tilbage til det realistiske, tilbage til hverdagen. Ja. Nu begynder det igen. Jo, tilbage til hverdagen, men også en påmindelse om, at vi simpelthen ikke skal, så at sige, lulle os ind i vores hyggevat. Og så til, hvad har vi? Altså, vi skal simpelthen ikke, vi skal ud af det der, hvor vi bare har det så hyggeligt med hinanden, og vi er egentlig så lykkelige, os der lige sidder her. Fordi verden er større end det, og der er nogle frygtelige ting i verden, og vi bliver nødt til at vide det, selvom vi overhovedet ikke kan holde det ud. Ikke? Altså, de ting, der står, altså anden juledag for eksempel, eller julesøndag som anden tekstrække, der hvor vi har Anne og Simeon i år, det er jo barnemor i Bethlehem, ikke? Jo. Og det er også en af de tekster, der hører til der, ikke? At sådan er verden også, sådan er den verden, som Guds søn blev født ind i. Sådan en verden med stålul og pigge og kanter og klør, ikke? Og også klør, som jo også rammer andre end Guds søn, som også rammer os mennesker i vores sårbarhed, og vi er heldige, hvis ikke bliver ramt af den grumhed. Anne og Simon kan jo så hjælpe os til at komme videre, fordi de ser noget, og det kan de så bygge deres tilværelse på. Og noget andet, hvad de også kan. Altså Simon, han siger det jo her, det her som er en liturgisk formel, nu lader du din tjener gå bort med fred, ikke? At han har set Kristus, og så kan han dø. Ikke? Altså det er jo også det, vi hører om julesøndag, det er jo også, at Kristus giver modet, ikke kun til at leve, men også til at dø. Ikke? Altså det er jo Simon lynhurtigt til at gribe, ikke? At i mødet med Kristus, så får man også modet til at dø. Samtalerne her i præstens værksted, der har vi jo så kredset omkring, vi har ikke hørt det rigtige juleevangelium. Hvad betyder det for dig som præst, at når vi nu endelig når frem til jul, og så kunne læse det for børnehavebørnene, for skoleeleverne og for de ældre, og her for menigheden. Nu er noget ved jul, nu kan jeg læse, men det skete i de dage. Betyder det noget særligt, eller er det bare en anden tekst, som du læser? Jamen, den er jo så velkendt, ikke? At man vil, altså, jeg har været præst så mange år, jeg kunne den også, før jeg blev præst, jeg kan den jo nærmest uden ad. Så det er jo faktisk svært at finde ud af, hvad den tekst er i sig selv. Fordi når jeg hører den, så alle de jul, jeg har fejret, de ligger jo inde i den tekst, ikke? Har du en yndlingssalme her ved juletid? Jeg har utrolig mange. Men sådan en som Hjerte løft din glædesvinge, den synes jeg er trøsterig, fordi den jo blev skrevet under 30-årskrigen af ham der, Poul Gerhardt. Han var præst i en lille, lille, lille by i det tidligere Østtyskland, Mittelwald, tror jeg, den hed. Og han, det var jo sådan før i tiden, at når der var krig, så led civilbefolkningen navnløs, fordi man drog jo bare gennem by, og så tog man det, man ville have, altså nær sagt både af mennesker og af ting, ikke? Også og spredte sin sygdomme, voldtog kvinderne, grusomme. Og det han oplevede, der hvor han er præst, det er, at herrerne, de er draget forbi, ikke? Så er der stort set kun en tredjedel af indbyggerne tilbage i forhold til, før de kom. Og så skal de fejre jul i den der by. Ikke? Altså, det kan man jo ikke. Man kan jo ikke fejre jul. Man kan ikke sige tak til Gud, når der i hver eneste, altså, der er kun en tredjedel tilbage. Hvordan kan man overhovedet finde sig selv i det? Og Poul Gerhardt må jo også have mistet nogle mennesker, ikke? Også, for der må også have været sygdomme og sådan nogle ting. Og så sætter han sig ned og skriver, Hjerte, løft din glædesving. Hvordan kunne han? Jeg forstår det simpelthen ikke. Men i og med, at han har skrevet det, så bliver det så håbefuldt og trøsterigt. Alt det, han har. Altså den her salme der. Det er derfor, jeg holder så meget af den, tror jeg. Tænk, at man kan skrive sådan. Det har været nogle mennesker, som under nogle livsvilkår, der har været fuldstændig umulige, har fundet en udtømmelig ressource i evangelium i forhold til at kunne klare ting, som man simpelthen ikke kan klare. Men de har klaret det. På en eller anden måde fået noget til at give mening, og endda kunne tale om glæde. Så det er min yndlingssalme, tror jeg. Anne, tak for samtalerne her i præstens værksted. Det har været spændende at kigge indenfor i Engelsvang Kirke og være sammen med dig. Tilbage er godt at sige glædelig jul til alle, der har kigget med. Vi er tilbage med nye samtaler. Der er det Aalborg, der tager over i næste måned.